Hvad er det irriterende? Hvad? Shit, hvad herovre på den der ø? Jeg kan huske, at jeg var over ved Ungarn, der Cecilie, hun så, at jeg må simpelthen have et billede. Det er en sød lille katteplads, meget simpel, ikke? Jo, og det er meget godt lide øen rundt, altså ja. Det er rigtig hyggeligt. Jeg synes, det er hyggeligt. Og Orø Kro. Ja, det er rigtigt. Ja. Der er der ikke ret meget mere. Nej, det er jo nemlig ikke. Der er masser af marker. Ja. Vi skulle til Orø, og vi skulle til Husø, eller hvad hedder det? Husø? Musø. Altså Æresø, og så hedder det Musholm. Musholm. Og Væresø. Det er fordi, jeg troede Væresø, det var en sø. Så var det åbenbart en ø, han ville have mod på, men så ligger der en... Ja, så er det vel en gang. Vi havde den tæt, og vi lavede alle mulige... Swinggærninger. Ja. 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 Hvad siger du? Nej, jeg ved ikke, ja. Det er godt nok. Ja. Hvor er det stramt. Ja. Er vi ved at... Ja. Skal vi bare lige ryge ud og sådan? Ja. Skal vi gøre det? Jo. Ja. Må jeg sidde her? Ja. Hej. Hej. Hej, hej. Det var det mærkeligt. Hvad? Begynder du at få det mærkeligt? Ja. Hvorfor? Det vil vi have det med lidt. Ja. Ja. Nå. Så har vi aftalt en gang paintball. Det bliver fantastisk. Altså det er noget med, at vi kommer ind, der er vi inviteret i nogle... Skal vi tage det bord her? Så er det knuddragter. Ja, jeg ved, at man skal have sådan nogle dragter på. Det kan faktisk godt gøre ret ondt, har jeg også hørt. Du skal have noget joggingpopler indenunder. Ja. Det er vigtigt. Eller noget overdragt til et eller andet. Det er noget, der fylder lidt. Sådan en her for eksempel. Så noget tykt noget? Ja, en eller anden tyk trøje, du ved. Det skal jeg tage det, ja. Slår det lige kjøle. Du skal ikke bare hoppe i kædedragten, så kan matche. Nej, men han har nogle joggingbukser, det har jeg da ikke engang mere. Jamen, jeg skal sgu nok finde ud af noget. Altså, vi har været ude til paintball. Du skal jo med næste gang. Ja, næste år. Men simpelthen. Joggingbukser ingen under faktisk. Og så et sæt til. Og så en tynd et eller andet, og så en tyk en udover, og så tager vi kædedragten udover. Okay, har du prøvet det simpelthen? Ja. Nette, I sætter den der stol op mod hjørnet. Det er meget. Nej, det gør jeg nu heller ikke. Så siger jeg, at du går på det, der går bag. Kan du godt nok passe mig, så jeg har ikke prøvet det før. Det går pisse ondt. Det var det også, når jeg har fået blå mærker. Vi er lige resten. Tak. Kan du huske det sidste blade, da du var ude på et paintball, hvor du fik skud i røven? Ja, jeg lå op, for jeg havde... Nej, ikke plads. Jeg skal mere over mod her. Nå, sådan. Okay. Også det stolen her. Så kan bare stå her. Det var du ikke have det herinde? Nej. Der skal jeg sidde og vrede mig. Okay. Jeg skal slå sidst i Så, blodet. ej. Den var det, den var stille. Hvad med de her borde, dem har du? Ja, det er fint, det ordner jeg. Det der. Vi kan lige så godt have dem, ikke? Nej, jeg ved ikke rigtig, hvor de står. Faktisk. De står ikke sådan nogen. Ja, tak. Det er sådan lidt nyt arrangement. Ja. Agtigt. Det her, det er fint. Bare I husker at tage Hans med. Og så et tørklæde eller noget til halsen, for her der er man heller ikke dækket, der skal du også have et eller andet. Nej, hvor kæft, jeg skal jo pakke helt. Så du pakker rigtig meget ind, altså. Hvorfor skal du pakke det ind? Det gør så ondt, altså. Ja, men altså, det er først den 24. april. Det når du ikke. Nej. Så er færdig. Ja, så er du færdig. Ja, fuldstændig. Almost 4 minutes video now. Jeg står også. Alle mine knogler er blødt op dernede nu. Jeg ved, siger hun har ondt i halebenet og i skambenet. Ja. Det er jo meget nobelt. Har du ondt i halebenet? Ja, og skambenet. Ja, så. Du fik lås. Jeg har ikke kunnet låse. Jeg går på toilettet nu. Okay. Du siger bare til, at vi skal komme. Det er da helt vildt, at jeg kan gå og lugte det hele tiden. Ja, vil du ud? Nej, nej.
filmer jo. Ja, Det går det er direkte skide på irriterende. Det gør vi. Så kommer den lyd med. Ja. Siger du? Nej. Jeg tror, det er helt stort. Jaha. Frøken Gylstrup. Hvad så? Det her med at filme. Hvis du filmer mig, så smadrer jeg dig. Så det er ligesom at få ikke? I have, when you use the same language from Barcelona. Hvis du filmer smatter, eller? Har du det? Ja. Så gider du godt at stoppe? Ja, but I don't film anymore. You're so full of shit. I know. Jeg skal have soveværelse derinde. Det er hvis rundenhav, der er tomt. Nå, det er en. Ja. Flæbende. Og så skal jeg have... Flæbenæb. Flæbenæb. Det er også langt at sige. Vi har brugt det mest anerkendte ord, flæbenæb. Vodka. Vodka. Vi skal have noget vodka. Giv mig en vodka. Giv mig en vodka, eller bliver sindssygt. Hvad er jeg? Jeg bliver sindssygt, hvis jeg ikke får en vodka. Det skal være nu. Det skal være lige nu. Oh my god. Det er virkelig. En vodka, ja. Jeg sværger man der vodka. Giv mig en Er det ikke godt? Jo. Ja, det skal starte igen, når jeg... Don't do like that. Ej, lad være. Stop med at It's forbidden. Gider du ikke godt lade være? Det var så afslutning. Filmer den